Velkommen hos DK Flyt og Transport. Søger I en partner, som kan stå for jeres transport, som kan dække jeres behov over en længere periode? Så få skræddersyet din egen logistikløsning hos os. Vi sørger for at sortere dine pakker og bringe det forsvarligt ud til dine kunder. Og vi dækker selvfølgelig hele landet. Kontakt os nu på 50 3x38 og indhent et gratis tilbud.